Welcome to Huberek, I'm Ulf, and this week I want to share some details about my tape recorder. It's a Danish-built Lyric TR-53, built in 1975. I bought it from a dodgy online store in UK in 2014, and I would probably not have done that today under the same circumstances, but I'm really glad I did. Through a friend, I got in contact with a man called Rued in Denmark. He used to work at a Lyric factory between 1971 and 2005 with something called Custom Application Final Test and Service. He was kind enough to take on the machine I was about to buy and service it since it didn't work properly. The UK company shipped it to Denmark, and Rued did a hell of a job restoring it to basically factory new. Bei der BASF nach beiliegender Beschreibung. Pegeltonteil 1000 Hertz. Bandfluss 320 Nanoweber pro Meter. During that renovation, he also found out through the serial number that the machine was originally sold to Sweden in 1977. So I would really love to know who that owner might have been and how it ended up in UK. Now, after using it for 4 years, I thought it was about time to have it looked over again, and since it started to have some minor quirks, and I also really wanted to hang out with this interesting guy for a day. So I packed the beast into my car and drove over the bridge to Denmark to Fredensborg. If you don't understand Swedish and Danish, I would suggest you to turn on the subtitles about now. Det er faktisk flot, det der. Det har du fået en anden trykrulle på. Det har lige ændret det fra at... Jamen det er... Okay. Den her. Det er... Men annars är att man kollar fasen mellan spår 1 och spår 24, eller? Ja. Det er jo den ultimative test. Altså man kan jo også gå ind og tage spor 2 eller 3 til 22. Ja, just. Fordi som sagt er 1 og 24 ikke altid de mest stabile spor. Får du mycket såna här jobb att laga åt andra? Det gør jeg jo, altså, eller til en vis grad. Altså, jeg vil gerne have det som en fritidsmorsom, altså en hyggelig, en rar beskæftigelse, og ikke som et job som sådan. Så jeg prøver også at sige nej, men altså, det er meget svært at sige nej, fordi ja. Det kan jo også være, at der er sket noget, mens du har løjet ledningen til XLR-stikket på. Det ved man jo ikke, så det kan vi lige kigge efter først. Om jeg har kortslutet något med. Ja, eller at den ledning, der går til transformatoren, er hoppet af. Det ved jeg ikke. Vi må lige se. Ja. For det er lidt... Det er meget uorganiseret i skuffen med ledninger, så det er lidt besværligt. Maskinerne fortjener at få lov til at arbejde. Maskinerne er så gode, at de kan godt lave god lyd mange år endnu. Og der er åbenbart ikke så forfærdeligt mange andre, der arbejder med de maskiner der. Så længe at jeg stadig kan, så vil jeg da gerne hjælpe til. Det er jo imponerende nok, at maskiner, som er mere end 40 år, mere end 80 år gamle, at de stadig kan bruges og faktisk har de samme data, som de havde dengang de forlod fabrikken. Jo, men man byggde väl saker på lite annat sätt på den tiden, att det skulle fungera. Man byggede så godt man kunne, og ikke bare tilstrækkeligt godt, som man laver tingene i dag. Så der er ofte skudt over målet med at lave tingene næsten for godt og for holdbart. Og også meget dyrt, kan man sige. På tal om det då, hur kom det sig att Lyric slutade som företag? Først og fremmest var det den digitale verden, der tog over. Og det var jo egentlig det, der gjorde det. De fleste andre, Lyric var nok en af de sidste, der sluttede. Altså man lavede jo Frida-maskinen som en af de sidste analoge maskiner overhovedet. Alle andre fabrikker havde faktisk holdt op med at lave analoge maskiner. Men vores chef, han sagde jo, at han havde bemærket, at de andre var holdt op, så mente han jo, at han havde hele verdensmarkedet. Men der var bare ikke noget marked tilbage. Men det hele er jo startet med at lave skærehoveder, fordi Churchill bombede Berlin, og dermed var det, altså dem, der lavede skærehoveder i Tyskland,
Var det Neumann, de hed? Nej, jeg er lidt i tvivl nu. Men de eksisterede ikke længere, og så var det altså Danmarks Radio, en tekniker der fandt ud af, at han kunne lave bedre skærehoveder, end de gjorde. Og det var starten på Lyrik. Derfor hedder det også lydrecording. Ja. Så det er altså lige efter 2. verdenskrig. Ja. Det er det. Og det var statsradiofonien, som manden, der opfandt det nye skærehoved, han kunne ikke selv producere, fordi han var statsansat, så han måtte ikke have nogen virksomhed, så derfor blev det et andet selskab, Lyrik, der kom til at lave det. Ja. Så det var starten på det hele. Og så blev det til en masse skæreapparater, og gennem tiden alle mulige båndoptager til at tage satellitbilleder ned med, til at måle vejtælling af biler og bølgebevægelser i havet. Nej. Alt mellem himmel og jord. Og så endte det jo med altså også at lave lydmaskiner og senere en kassettebånd, som der blev lavet rigtig, rigtig mange af. Utrolig mange. Så. Men så begyndte det jo også at... Men för jag tror när jag var här för 4 år sedan, sa vi va? Ja. Ja. Jag tror hur många flerspårsmaskiner har ni producerat? Der er produceret cirka 300 af dem her, og så er der produceret godt 300, og så er der produceret omkring 100 af modellen større end altså efter den her. Måske lidt mindre end 100. Jeg plejer gerne at sige, at hvis man stiller alle de maskiner af den type her oven på hinanden, så er det højere end Eiffeltårnet. Så bare for at give et indtryk. Yes. Men det var kun i en bestemt overrække, at der har været hovedprodukter hele tiden i Lyriks liv, som har ligesom givet pengene til at lave det. Og skal man sige, mangesporsmaskinen var kun i en overrække. Altså det har været i slutningen af 70'erne, begyndelsen af 80'erne. Der var den. Hvad koster en sådan her, når den gjordes fra början? Altså de dyreste sidste modeller, sådan en her koster nok 270.000 danske kroner, men de var helt op på 330.000 på et tidspunkt. Så det var en investering, men altså det var ofte, i studierne sagde de tjente faktisk pengene hurtigt ind dengang. Sådan er det nok ikke i dag, det ved jeg. Thank you so much for watching. I hope you really enjoyed the content. Let me know in the comments what you think, and if you'd like to see more mini documentaries like this, hit the thumbs up, subscribe, and recommend this to your friends. See you next week. Bye bye. Cheers.